Hej med jer. Hej, ja. Thomas Hartmann her. Torben Chris, kan I måske se, hvis I er heldige. Ja. Ja. Vi har dårlige nyheder, simpelthen. Ja. Vi kan ikke gennemføre Ventsum 4-turen. Vi er utrolig kede af at måtte træffe den beslutning, men vi har simpelthen bestemt os for at udskyde hele turnéen til 2021, fordi vi på nuværende tidspunkt ikke med de gældende regler kan afvikle den på en måde, der er tilfredsstillende for hverken os eller jer. Det bliver simpelthen et lorteshow for jer at se på. Det bliver ikke pengene værd. Det er bedre for jer, at vi gemmer simpelthen det hele om et år. Og I bare gemmer jeres billet til om et år. Og vi ved godt, at vi er sent ude med den beslutning, men det er, fordi vi har trukket den til vi så langt vi overhovedet kunne, fordi vi jo inderligt håbede på, og vi troede jo fandme bakket op af meldinger fra regeringen om, at der ville komme noget nyt i starten af august, hvilket der så ikke gjorde, og så blev det skudt til midten af august, og så skulle de forhandle, og så er der stadigvæk ikke rigtig sket noget. Og der er jo en reel risiko for, at det skal afvikles for kvartfyldte sale, hvor man måske endda bliver beordret til at sidde med mundbind på, og vi tror bare ikke rigtigt, det gavner nogen. Det er bare ikke den måde, vi har lyst til at lave, hvad der sandsynligvis bliver jo nok det sidste Ventsum show, for det har været en fed rejse for os, vi skal alle skal have en god afsluttende oplevelse med det her. Og pludselig, jeg ved ikke, at der er nogle spillesteder, der siger, ja, men så kunne vi jo måske dele salen op i to eller tre og sådan noget. Men altså, det er jo kun noget, der kan lade sig gøre om lørdagen. Og ja. Vi håber bare, I har forståelse for, at vi kan ikke sådan ligesom sige, jamen så laver vi lige det ene show, det kunne afvikle, og så resten bliver afviklet i 2022. Der var jo bare shows, der ville blive nødt til at blive udskudt uanset. Så hvis man valgte at udskyde det hele. Og uanset hvad, ja. Hvis vi ikke gjorde det på den måde, vi gør nu, så har I stadigvæk på et tidspunkt godkendt, at der tages forbehold for ændringer og den slags. Ja. Så I løber en reel risiko for, at ja, I pludselig får at vide, at showet er kl. 16 i stedet for kl. 20 eller 19.30, fordi det skal deles op i flere shows. Og så er I lidt på herrens mark, og så siger I, at jeg skal på arbejde, og så siger spillestederne, ja, I skulle ikke have klikket I agree på et tidspunkt. Jeg godkender leverings- og handelsbetingelser. Vi vil hellere lave den optimale udgave af showet, både for jeres skyld og for vores skyld. Men vi har jo simpelthen også taget ja-hatten på og forsøgt at finde noget positivt med det her. Og nu skal I og med, at vi jo altså benhårdt satser på, at vi bare flytter det hele et år, så håber vi jo også på at få langt de fleste spillesteder med igen, så I skal bare gemme jeres billet. Bare behold den. Både for at kunne bruge den, og fordi det er ikke bare en billet. Det er også en lodseddel. Det er det nemlig. Fordi at, man kan simpelthen man kan vinde vores turbil. Hvis I gemmer jeres billet, så trækker vi lod i jer, der har den gamle billet. Og så den bil, vi har kørt rundt på tur i, den kan man sgu vinde på billetten. Det er nu en lodseddel. Og er det lige en fed bil? Det er en gammel Passat. Ja. Men prøv lige at tænke over, at altså, det er turbilen med grafik og med mig og Thomas Hartmann, hvor vi selvfølgelig lige smider autografer på den også og sådan noget. Så. Hvis I vil have det. Ja, ja. Vi kan også lade være. Men altså, det er nok det, der i virkeligheden går den fede, det er historien, ikke? Så altså, sådan, hvis der er nogen andre, der siger, hey, jeg har en t-shirt med Thomas Hartmann. Jeg har en bil. Ikke, jeg har sgu et eller andet. Og derudover skal jeg også bare huske på, altså, forventningens glæde, den er lige blevet forlænget med et år, ikke? Og penge er til at stå i banken. Negativ rente. Ja. Præcis. Inflation gør penge mindre og mindre værd. Hvorimod jo længere tid den billet, den hænger på jeres køleskab, desto bedre bliver det show, I har billet til. I skal jo tænke på, at showet var jo færdigt. Vi var fucking klar til at tage afsted. Men nu har kvinder et helt år mere til at dumme sig i. Så det bliver et endnu bedre show. Det her, det bliver jo det bedste Ventsum show nogensinde, mand. Gennem den billet. Får en fucking fest. Altså, og så kan vi komme, så er vi ude på den anden side, så kan vi fucking kramme og high fives og få taget selfies. Det er jo en af de ting, vi plejer at gå ned i salen og hilse på publikum efter showet og give en kram og en high five. Det må vi ikke. Er det Ventsum, vi løber rundt og giver albuer, mand? Det er sgu ikke, altså, det kan vi ikke jo. Vi er old men. Vi får tennisalbuer af det. Altså, de er ømme i forvejen. Ja. Af alt det under ni. Det er altså ikke fordi, at vi har lyst til at ordinere. Det er fordi, det er jo som research til showet. Det er research. Det er nye vinkler. Fordi at så er Ventsum show. Ja, det skal jo have lidt om under 9. Men det havde I jo ikke behov for at høre om. Det kan jeg da godt mærke. Så skal vi ikke... Det havde jeg ikke engang. Skal vi ikke sige det ord herfra? Så bare, vi håber, vi ses i 2021. Vi håber på jeres forståelse, og så glæder vi os ellers til at komme ud på landvejen under ordentlige forhold. Behold jeres billet. Jeres lodseddel og billet. Og så har vi en fucking fest om et år. Faktisk den allerstørste fordel ved at vinde den turbil, ikke? Det er, hvis man lader grafikken og vores navne sidde på, så vil det altid være os, der får skylden, hvis I hjerner forbi nogen i en fuldstændig sindssyg overhaling. Det er fandme godt tænkt af dig, men rigtig, rigtig dumt tænkt, at du skulle give det råd videre. Men okay. Ja. Ja.
Vi ses til næste år.